dag gået til Aarhus, Smiles by, hvor jeg skal have Peter Graulund i tale. Og mange husker nok Peter som en meget, meget aggressiv angriber. Stor profil i Superligaen i alle de år, han spillede der. Men en angriber, som scorede mål, uanset hvilken klub han repræsenterede. Og en ting er Peter på banen, og en anden ting er Peter uden for banen. Og jeg håber, I får et lille indblik i, hvad Peter er for en fyr uden for banen. For inde på banen, der var han som sagt meget aggressiv, og han var en angriber, som forsvarsspillerne de tit og ofte slog sig på. Og han er en mand, der igennem hele sin karriere har sagt sin mening. Og det kan man så vælge at lide ham for eller lade være. Men jeg kender Peter som en rigtig, rigtig god fyr. Og jeg glæder mig til at høre om hans karriere, hans syn på hans egen karriere. Om hvad de forskellige klubber de har betydet for ham. AGF, hvor han jo har spillet længst tid, men også Vejle, hvor det hele startede i det her fantastiske kuld med Thomas Gravesen og Dalgas og Søgaard og hvad de ellers sidder dernede. Så han har helt sikkert meget på hjertet, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at snakke med ham. Og jeg håber, at I kommer til at følge underholdet. Så kig med lige om lidt, når Peter sætter sig ind i bilen. Halløj, så. Det er sgu service, du. Man må jo aldrig gå ned på kaffen. Nej, det er rigtigt. Så tak. Ja, det er så let. Og så skal vi sgu ud og køre en tur. Ja, fedt, du gider. Det kan du tro. Lige sådan en halv times... Down. Du har ikke vasket bilen i hvert fald, kan jeg. Nej. Vi bor et sted, hvor de bare skider helt vildt. Det er også fordi, at jeg har min egen i dag. Normalt så låner jeg jo en. Ja. Sådan en leasingfirma, men det kan ikke lige lade sig gøre i dag. Nej. Så du må nøjes. Det er så fint. Ja, det er fint nok til mig. Lækkert sted, I bor. Ja, tak. Det er lige sådan inden midt i det hele med store blokke. Det er jo Trøjborg her, hvor du kender det jo selv, når man... spiller lidt rundt omkring, så ja. Er det jo let at falde til, om det så er nord, syd, øst eller vest for byen. Mm. Men da jeg mødte min hustru, der boede hun her på Trøjborg. Okay. Og min svigerfar bor lige op ad vejen også, og har boet der i 30-35 år. Så da det her hus det kom til salg, jamen der var... Slå I til? Ja, eller hun gjorde, ikke? Mm. Happy wife, happy life. Fuldt med. Ja, så vi er godt tilfredse med at bo her, men det var klart hende, der ligesom... Jamen det var det her, hun ville, det her område, det var drømmen for hende. Ja, ja, det er også lækkert. Ja, det er sgu. Vi skal snakke lidt om dig og din karriere, ja. Peter. Skal vi ikke snakke om dig, synes du? Nej. Ikke i dag? Nej. Det handler kun om dig i dag. Ja. Jeg læste et eller andet sted, at AGF er din hjerteklub. Hvad er det, den klub har gjort for dig? Er det antal år, du har været der, har gjort, at den betyder det ekstra? Fordi... Jeg synes faktisk, hvis jeg må afbryde dig, sådan, at kalde det hjerteklub, jo, det er det måske nok blevet i dag. Hmm. Men jeg har faktisk stor kærlighed et eller andet sted til alle de steder, jeg har været. Fordi alle de steder, hvor jeg har været, har givet mig noget. Altså noget af den der berømte rygsæk, vi jo altid render rundt med resten af livet. Ikke? Mm. Jeg fik min, altså hvis man går helt tilbage i ungdom, så er det måske ikke lige der, det er mest interessant. Men Vejle, det var jo der, jeg fik min fodboldopdragelse, gennembrud kan man sige. Ikke? Jeg kom der som ungdomsspiller og fik Superliga-debuten der. Og nåede cirka 100 kampe i Vejle. Og hvis jeg lige må afbryde dig, når jeg tænker Peter Graulund, så forbinder jeg jo dig med Vejle. Ja. Og med det der kuld af fantastiske spillere, I jo havde på et tidspunkt. Ja, det, fordi jeg ved, du stiller spørgsmål, og der kommer vi jo ind på Thomas Graversen også. Men det var lige præcis det kuld med Kasper Dalgas og så videre. Og vi havde en god overgang der. Mm. Og derfor har Vejle jo også betydet sindssygt meget for mig. Mm. Men det er klart, når det årene går, så... Og Vejle har jo ikke ligesom været sådan en del af det fine selskab før nu her igen. Mm-hmm. Og derfor så har jeg ikke sådan haft stiftet det der bekendtskab med Vejle før sådan lige her igen i de senere år. Og der kunne jeg godt mærke, at den der følelse af Vejle, den væltede op i mig igen. Mm.
Og så kan jeg jo tage Brøndby, men jeg nåede jo kun cirka 50 kampe i Brøndby. Jeg var der 3 sæsoner, og havde jo så, det var så det sted, jeg havde mest personlig succes. Ja. Så selvfølgelig betyder Brøndby også sindssygt meget for mig, ligesom Vejle gør. Men når jeg så har spillet over 200 kampe i AGF, altså dobbelt så mange som Vejle, og 4 gange så mange som Brøndby, og når jeg bor i byen her, også i Aarhus, ikke, jamen, så er det AGF, og det var ligesom det sidste sted der, hvor det hele det ligesom lukket og slukket. Ja. Så er det ligesom AGF, der fylder mest. Nu har jeg jo en dreng, jeg har tvillingedrenge, men den ene på 12 er i det der topcenter, okay. AGF Talent. Så er det jo klart, så står man lidt i den helt yderste ring også i hele AGF-dynastiet der, og har ligesom bare sådan en lille bitte berøringsflade med klubben stadigvæk. Så jo, når du lige spurgte hurtigt om, altså, at AGF er hjerteklubben, så er det nok. Men dermed ikke sagt, at de andre, især Vejle og Brøndby, de fylder altså også en hel del procenter inde i mig, men når man bor i byen og alle de år. Og det er jo svært at undgå det der, når man er repræsenteret af flere klubber herhjemme. Ja. Fordi jeg ved jo, med Graversen, han er, altså det er jo Vejle, hans hjerte, det bløder for, men det er også fordi, Vejle er jo den eneste klub, han har repræsenteret herhjemme. Ja, men det er jo lidt ligesom sådan Stig Tøfting og Martin Jørgensen, det er jo kun AGF, selvom Stig lige var en tur i OB. Men så er det jo netop kun den her ene danske klub, jamen så er det der, at hjertet for alvor, hvor banker, og så når man, jeg tror også, man bliver lidt mere patriot af at have været i udlandet. Nu var jeg der jo ikke helt så længe, men jeg prøvede der både Tyskland og Sverige, og så de andre, vi lige får nævnt, ikke, har jo trods alt store, lange, flotte karriere i udlandet. Mm. Så tror jeg også, at den der følelse af at komme hjem til noget, den er endnu større hos dem. Jeg ved, at du har en kæmpe stjerne hos rigtig, rigtig mange, der holder med AGF, og jeg har en kammerat, som er glødende AGF-fan. Passer du bare helt specielt godt ind i den klub der? Jeg tænker på måden, du spillede på. Du er meget aggressiv angriber, som forsvarsspillerne godt kunne slå sig på, sådan som jeg husker dig. Og du sagde din mening. Jeg tror, jeg kom ind i AGF på, altså på et godt tidspunkt, hvis det var, at man ligesom skulle blive accepteret af tilhængerne. AGF er jo selvfølgelig en stor, flot, traditionsrig klub med store meritter. Og så havde AGF været i en hel del år der, i 15 år, ish, ikke? Med lidt nedture og manglende succes. Og da jeg så ligesom kom til, så der manglede der måske lige sådan det der sidste, måske lidt fanden i voldske, det måske sådan lidt ekstra vilje. Tingene var måske blevet lidt for laid back, og så det jeg kunne, jamen jeg kunne bare kæmpe. Altså jeg kunne kæmpe og slås, altså det bedste jeg havde lært. Og så kom jeg jo på et tidspunkt, hvor AGF tror jeg måske lige havde behov for det der spark bag i. Men jeg kom jo selv også fra en tur i Tyskland, hvor jeg virkelig havde gået igennem en voldsom masse modgang personligt, og var faktisk kommet igennem det og over på den anden side, og var ligesom blevet sorteret fra af træneren igen, selvom jeg lige havde fået hul igennem. Så jeg havde så meget indre vrede, jeg også skulle ud med, da jeg ligesom kom hjem til AGF. Altså mit personlige drive, det var jo, at jeg skulle overbevise Bochum, at det var en fejl at sende mig retur til Danmark. Ja. Så det, for mig var det bare sådan ind i et kamp for at vise de der botthoveder nede i det tyske, at jeg rent faktisk var god nok. Så jeg tænker, det gik jo sådan lidt hånd i hånd, at jeg havde simpelthen så meget, jeg skulle bevise over for andre med den der... Ja, det var ren had faktisk. Det var ikke bare vrede, men det var det helt seriøst. Og så stod AGF bare i en tid, hvor man som minimum, som tilhænger, ville forlange, at man kæmpede det bedste, man havde lært. Og der passede du godt ind? Ja, det passede jeg jo godt ind, fordi jeg kom jo også hjem i til AGF i en kongeform. Så jeg havde bare jeg var bare i en fysisk forfatning, hvor jeg måske næsten aldrig har været bedre. Og når tilskuerne kan se, at man kæmper alt det, man kan, man jagter alt, der er på banen, og
buller nogle gange ind i modstanderne også, og det gjorde lidt ondt, og det, så kunne man egentlig godt acceptere, at man havde tabt. Mm. Fordi det gjorde vi jo alligevel en del gange. Men bare det, man gad at ofre sig 100%, så var det faktisk nok. Så kunne man bedre sige, okay, vi tabte til en bedre modstander, men vi gjorde, hvad vi kunne. Og sådan er det jo også, sådan er det også i dag. Altså, man er jo ikke forpligtet over sine evner. Mm. Men altså, man kan altid arbejde stenhårdt, ikke også? Og det vinder man garanteret rigtig mange fans' hjerter ved at gøre det på den måde. Har det altid været det her, nu skal jeg kraftedme med visen, der har drevet dig? Ja. Jamen, jeg synes jo, det er mærkeligt, fordi sådan uden for banen, synes jeg jo selv, jeg er et sympatisk menneske. Men det er også, jeg kender dig. Ja, men jeg er uden for banen, men inde på banen, altså jeg ved faktisk ikke, hvor jeg har haft, fordi det har jo været sådan noget, altså had. Altså, jamen jeg tænker, hvorfor har jeg egentlig haft det sådan? Jeg har jo virkelig sådan over for dommer. Altså, jeg har virkelig haft det svært over for de der dommer. Jeg synes altid, de var håbløse, ringe, og altså, jeg havde jo mest lyst til bare at løbe hen og blæse dem om kul, og så havde jeg det også sådan tit med modstandere, ikke? Altså, jamen, altså, det var, for mig var det jo en krig. Var det også sådan, altså, at du var ungdomsspiller, eller hvad? Ja, altså, det tænker jeg. Ja? Altså, jeg lærte det jo lidt af den bedste, kan man sige, ikke? Med Graves. Ja. Fordi, at, altså, jeg har aldrig mødt en, der havde så vild og voldsom og indet en vindermentalitet som ham. Jamen, han vil jo vinde i alt, hvad han foretog sig. Ja, om vi så sad og spillede Yatzy i bussen, eller om vi spillede 4-2, altså kant, eller vi skulle bare sparke den op på overlæggeren. Altså samtlige træningsøvelser. Altså, han ville vinde hele tiden. Mm. Hvor jeg tænkte, jamen, det sugede jeg jo til mig, hvor jeg tænkte, jamen, altså, det er jo lige præcis det, man gerne vil, og det er jo lige præcis det hele handler om. Det er at vinde, og så ved jeg godt, det bliver voldsomt, når man siger, for enhver pris, fordi det bliver sådan lidt usmageligt og usympatisk, fordi så er der jo også de grimme taklinger, eller det der film sig til et tyndt straffe, og alt det der, det hører også med, og det er jo ikke, det er jo ikke specielt flatterende. Altså, det er jo sådan en dag, når fodboldkarrieren er slut, og man sådan kigger ind på ens karriere, så er det jo en af de ting, jeg ville virkelig have ønsket, at jeg havde ændret. Ja, men omvendt, hvis man tog det fra dig dengang, så havde du måske højst sandsynligt ikke været den spiller, du endnu var. Nej, fordi jamen, da jeg stod i det, så handlede det kun om én ting for mig, og det var at vinde. Alt andet var for mig fuldstændig ligegyldigt. Altså, det var mission complete, når vi havde vundet. Og måden, det var gjort på eller sket på, jamen, det var jeg faktisk fuldstændig ligeglad med. Mm. Og når man nu her er kommet væk fra branchen og ser ind og ser masser af fodboldkampe, så er der jo nogle ting, man godt ville have ændret lidt undervejs. Jeg tænker, at VAR, det havde nok ikke kommet mig til gode. Nej. Savner du liv som professionel fodbold? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Overhovedet ikke. Aldrig. Det har jeg aldrig gjort. Men jeg var også færdig. Jeg var jo fysisk helt smadret, da jeg sluttede, og mentalt var jeg også færdig, så jeg nåede også at være med altså i lang tid. Jeg var jo altså ligesom, vi har jo lige mange kampe næsten i Superligaen, du og jeg, næsten 300, ikke? Altså så har jeg også, jeg har været der. Mm. Altså jeg har virkelig været på den store scene, og jeg mangler sgu ikke at have spillet 50 kampe mere, eller scoret 10 mål mere, eller et eller andet, altså. Du har jo hamret mål ind, uanset hvor du har været hen. Ja. Jeg bliver lige nødt til at spørge lidt ind til det der nede i Tyskland. Hvad var det, der gjorde, at det måske ikke lige kørte dernede? Jeg tror, først og fremmest, så var jeg småskadet, da jeg kom derned. Mm. Og så da jeg så kom derned, det var jo et stort skifte at skulle skifte fra Danmark til Tyskland. Mm. Og sæsonen i Danmark, den sluttede lidt senere. Så jeg nåede kun fra, at jeg ligesom, at Superligaen var sluttet, til jeg skulle starte dernede, havde jeg kun 8 dages ferie. Og på de 8 dage, der nåede jeg lige at få en smuttur til Fanø.
og slappe af, men mine tanker, de slappede jo ikke af. Mm. Så jeg var jo allerede i gang, hvor jeg tænkte, at jeg skal jo have pakket, og jeg skal afsted, og jeg skal ned til en ny kultur, og alt det der. Og så tog jeg jo til Tyskland med kun 8 dages sommerferie. Altså, jeg var simpelthen ikke restitueret. Mm. Batterierne var simpelthen ikke ligesom klar til at skulle ned og så igennem altså det træningsforløb, man gør i Tyskland. Altså den første uge, jeg kom derned, der trænede man jo 2 gange om dagen, og det var hver dag. Mm. Og så i uge 2, der trænede vi 3 gange om dagen. Og det var måske sådan lidt mere den gamle tyske mentalitet, ja. Hvor det nok højst sandsynligt er anderledes i dag, hvor man har fået mere data ind og sådan ting. Jo, men de træner stadigvæk hårdere i Tyskland. Altså mentaliteten er stadigvæk, altså du skal bare være i kongeform for at kan begå dig i tysk fodbold. Altså det er stadigvæk den hårde skole og sådan lidt den gamle skole, ikke? Og så efter allerede 14 dage, jamen, altså, så der var jeg jo allerede sådan helt smadret. Altså, jeg spillede jo faktisk i starten under den træner, der hentede mig. Og man havde jo ligesom svært ved at få det der lidt ekstra overskud. Jeg scorede faktisk også lidt mål i starten, men det var nu ikke så mange. Men, og så blev den her lyskeskade, som jeg egentlig kom derned med, den blev så værre og værre. Ja. Og så blev træneren fyret, og så kom der en ny træner til, og han startede jo bare fra dag 1 med ikke at bruge mig. Okay. Og så tænkte jeg, så kunne jeg lige så godt blive opereret. Altså, når han alligevel ikke gad at bruge mig, så var der jo ingen grund til at sidde der og glo. Altså, så blev jeg opereret i begge mine lyske, og så var jeg ude i 3 måneder. Og da jeg ligesom kom tilbage, så havde han heller ikke sådan en plan om at bruge mig der egentlig. Så der, jeg tænker, der er jo sådan lidt mange ting, der spiller ind. Men til slut, hvor jeg får jo også en personlig nedtur. Jeg er jo helt i kælderen. Ja, det kunne jeg læse mig. Ja, og altså, det var sygt hårdt. Men da jeg ligesom kommer igennem alt det der, og vi når hen i sommeren, ikke, der har jeg alligevel været der længe og har mødt min modgang. Der kommer jeg tilbage og har fået restitueret og ligesom er klar til den kommende sæson. Der bruger han mig heller ikke, men der holder jeg faktisk humøret højt. Ja. Og jeg ender jo faktisk i det efterår med at til slut at få mine chancer, hvor jeg faktisk også scorer. Og så går jeg på juleferie der i indtil 2003 med en rigtig god fornemmelse af, at nu har jeg faktisk fået hul igennem efter halvandet års hård kamp. Så har jeg faktisk bevist mit værd. Så da jeg ligesom, og har fået selvtilliden og troen på egne evner igen. Så da jeg ligesom skal derned der efter i januar 03 der regner jeg jo med, at jeg skal egentlig ned og have en færre chance, for der havde jeg ligesom bevist, at jeg var god nok. Mm. Så bliver jeg bare totalt grillet af træneren der. Og så var det jo, jeg stak af til AGF. Hvem var træner på det tidspunkt? I AGF? Nej, i Bochum. Det var Peter Neururer. Ja, okay. Og jamen, han gad bare ikke mig. Nej. Og det sjove er jo, at Peter Madsen, som jeg jo spillede sammen med i Brøndby, ja, ja. Han kommer jo dertil efter et mislykket ophold i Wolfsburg. Ja. Så mens jeg er på leje i AGF, der kommer Peter Madsen jo til Bochum. Og får jo stor succes. Og han bliver jo så dus med træneren. Ja. At han faktisk er med til hans bryllup. Ja. Så der kan man jo se, hvor forskellig man kan opleve egentlig lidt den samme situation. Ja, ja, ja. Altså, vi kæmpede om den samme plads også i Brøndby, Peter Madsen og jeg. Ikke? Og ja. Så jeg fik ikke hul igennem. Altså, jeg var jo en anden træners køb. Ja. Og sådan er det bare. Det er lidt det der politiske der. Når jeg var jo rekordindkøbet også. Mm. Og så henter han Peter Madsen, så er det jo klart, at han skal bruges jo. Fordi han er trænerens egen opfindelse. Og Peter slog så til i Bochum, ikke? Scorede en masse mål, ikke? Og bliver rigtig dus med træneren. Så det er meget sjovt. Hvordan var det om måtte erkende? Altså fordi udefra set det her med at sidde nede i Tyskland, jeg har læst det her, men sidde nede i Tyskland og i et lækkert hus med en stor bil ude i garagen og men bare ikke have det godt. Altså mange, som ikke kender fodboldverdenen, de vil jo sige, at han skal da bare tage sig sammen, og så yder, at han tjener mange penge og sådan ting. Men hvordan var det at måtte erkende, at ja,
jeg har det sgu ikke godt. Og... Jamen, jeg troede jo egentlig også, at jeg var sådan forholdsvis egoistisk og rimelig hårdfører, og sagtens kunne klare mig selv. Sådan officer, eller ser, har jeg jo egentlig set lidt på mig selv som menneske, sådan ind imellem lidt en lonely rider. Mm. Men jeg fandt jo ud af, netop ved at have mødt alt det modgang og være helt nede i kælderen i Tyskland, at jeg var alligevel et større tryghedsmenneske, end jeg lige havde regnet med. Så en ting er den der facade eller arbejdskasket, som det var at være fodboldspiller. Og så er der jo det private menneske, som lever ved siden af. Og der havde jeg mere behov for, at jeg havde mine venner og familie, de mennesker, jeg holdte af, at jeg havde dem tæt på mig. Og selvfølgelig var det et nederlag, men jeg kunne sagtens have været blevet i Tyskland. Jeg fik tilbud på nogle kontrakter i de tyske klubber også, som var fire-fem gange større end det, jeg så tog hjem til for at løbe rundt økonomisk. Så jeg var nået dertil, at pengene var for mig fløjtende ligegyldige. Altså for mig, der handlede det om altså glæden ved at spille fodbold. Altså det er jo derfor også, du og jeg, ikke, man starter med at spille, og lige pludselig så får man hul igennem i en af de større klubber. Du var i Silkeborg, jeg var i Vejle. Og det er jo så der, så lige pludselig så accelererer succesen. Men det er jo stadig glæden ved at spille fodbold, der er størst. Så er der altid lidt ups and downs. Ja. Men 9 ud af 10 træningsdage, jamen der glæder man sig jo faktisk til at komme til fodbold og møde kammeraterne. Ja. Den der specielle jargon, der er. Sådan havde jeg det også. Altså pengene var for mig lige pludselig, de var fuldstændig ligegyldige. Og man glemmer jo, man glemmer jo sådan, når man kommer længere hen i sin karriere, hvorfor det var, man startede i sin tid. Det er fordi, det bliver business jo. Ja, ja. Og det bliver et arbejde. Og så handler det om, at man skal tjene nogle penge, fordi man ved også godt, at man får en stor løn, men man ved også godt, at karrieren, den har en ende. Ja. Sådan forholdsvis tidligt, ikke? Mm. Så det her, det gjorde noget godt for dig faktisk? Jamen, som menneske. Ja. Som menneske, så er det jo der, jeg har lært allermest. Men vel også som fodboldspiller? Altså. Jo, ja, jamen det er rigtigt. Jamen jeg lærte det jo. Altså, man lærte det jo på den hårde måde. Mm. Altså, man lærte jo, hvad det kræves og skal begå sig. Og man lærer jo også af de fejl, man så begår undervejs, som man ligesom tager med til den næste klub. At man, hvis du er det svage dyr, så bliver du sgu et. Mm. Altså. Når du kigger tilbage, var det for tidligt, eller du tog afsted, eller var det bare det forkerte tidspunkt? Jeg ville jo ønske, man var bedre rådgivet, fordi jeg var jo midt i 20'erne, en perfekt fodboldalder. Men altså, jeg havde ikke den der indre ro. Jeg var ikke sådan i total balance indvendig. Jeg var ikke det der sådan helt inderst inde i sjælen der, det der afbalancerede menneske. Der var for rodet i mit indre, tror jeg, til ligesom at kunne finde ro i at være der alene. Mm. Det var lidt noget andet, hvis man havde haft sin bedre halvdel, og måske kunne have lige så stille og roligt etableret en familie i det tyske, og så man havde noget at tage hjem til, og i hvert fald dele de der svære tider med, i stedet for at man skulle sidde med det, eller jeg skulle sidde med det helt alene. Det var en tof omgang, men aldersmæssigt burde jeg have været klar, men mentalt var jeg ikke. Og så kunne jeg godt have ønsket, at dengang der også var altså mere fokus på altså mentaltræner, ja, ja. Sportspsykologer, whatever, kald det hvad man vil, ikke? Altså nogen, der i hvert fald ligesom kunne have hjulpet en til ligesom at få nogle andre tanker. Mm. Eller måske bare en dansk holdkammerat dernede. Ja, men altså, det havde jeg faktisk, fordi Søren Kolding var der. Spillede jeg jo med i Brøndby. Men på det tidspunkt var han jo både gift og havde 2 børn. Så han var et andet sted i sit liv. Og jeg stod der jo bare sådan helt alene, ikke? Og jeg havde jo også enorm rod i mit privatliv med tøserne, altså hvor, jamen for fanden, altså hvor jeg tænker, det der med at have den der indre ro og ligesom måske være mere etableret, være mere afsat, være mere
afklaret med, hvad er det, man skal og vil også med sit privatliv. Ja. Der var jeg helt fucked up. Altså. Ja. Tror du, de unge i dag, der tager ud, tror du, de er bedre rustet? Ja, det tror jeg faktisk. Ja. Jeg håber det også. Altså, men jeg tror og tænker på, at klubberne, også måske spillerne selv, er mere bevidste om, at altså, i dag kan du også søge bedre infos, ikke? Hvor skal man hen? Hvad er det for en klub? Hvad er det for en kultur, mentalitet, man kommer til? Og så er der jo flere, man kan rådføre sig med. Og så tror jeg jo, at der er rigtig mange, der bruger en sportspsykolog, en mental træner, en coach eller et eller andet, ikke? Og tror du, du vil have gjort brug af det? Ja, det vil jeg helt sikkert. Ja. Jeg vil ønske, at det var mere normalt. Fordi jeg tænker, jeg brugte jo mine forældre, ikke? Og min bonusmor. Min bonusmor er jo flydende til tysk, altså, så det var jo let at have min far og min bonusmor der til ligesom at hjælpe sig igennem. Men altså, de vidste jo ikke en fløjtende fis som professionel fodbold i Tyskland. Nej. Hvor jeg tænker, jamen, man er jo nødt til at snakke med nogen, der ligesom kender gamet, der ved, hvad der skal til, og så også måske den der, altså, jeg tror, jeg havde mest behov for, at der var nogen, der kunne lige hjælpe den mentale del, for at jeg ligesom var faldet lidt bedre til. Mm. Er der et tidspunkt i din karriere, hvor du godt vil have gået til højre i stedet for venstre? Jamen, det er der masser af, men når jeg, altså, det er ikke fordi, jeg fortryder de valg og ting, jeg har gjort, fordi når jeg har stået i det, så var det rigtige valg i nuet. Mm. Men jeg kunne da godt ønske, når man sådan sidder her i dag, at man, den første klub i Tyskland, det var ikke nogen succes. Men jeg nåede jo at komme igennem modgangen. Mm. At jeg ligesom, at der var nogen, der havde sagt, giv det lige et skud mere. Gå lige efter pengene, og så se, om du ikke kan få hul igennem der. For jeg var jo egentlig mentalt rustet og stærk til alle de næste skridt, jeg tog, hvor jeg tænker, det kunne sagtens egentlig også have været, at det kunne have lykkes, hvis jeg var skiftet til en af de klubber i Tyskland. Lidt ligesom Peter Madsen, ikke? Han havde jo også et forfærdeligt ophold i Wolfsburg, og så kommer han jo så til Bochum og får succes, hvor jeg tænker, det skifte tror jeg godt, jeg kunne have lavet også. Altså taget til en af de klubber, der var mulighed for, og så måske have fået hul igennem. Men jeg gad det simpelthen ikke på det tidspunkt. Og igen, der kunne man jo godt måske have tænkt, man havde nogen, der lige kunne rådgive en og sige, prøv at høre her, du kan altid komme hjem til Danmark. Mm. Eller man havde haft nogle forældre, eller nogen, der sagde, prøv at høre her, de næste 3 måneder, der kommer jeg lige ned til dig. Mm. Altså, og så sørger de for, at der er nogen at komme hjem til, og nogen at snakke med. Men rådførte du dig ikke med nogle af dine tidligere kammerater, fordi Thomas Gravesen var også ude på det tidspunkt? Nej, det gjorde jeg sgu ikke. Nej. Jeg klarede det hele selv, og det var derfor, det var et kæmpe problem. Altså, man skulle jo, så kan man sige, så Ebbe Sand var jo lige i nabolaget også, ikke? Og Søren Kolding havde jeg jo også i klubben, men de var begge, altså Ebbe havde jo kæmpe succes i Schalke, Søren spillede jo fast i Bochum også, ikke? De var begge på landsholdet og spillede fast på landsholdet også, begge med hustruer og børn, altså de var bare et andet sted, altså hvor jeg tænker, jamen de kunne jo sige og gøre nok så meget, men på det tidspunkt, altså jeg var i indre kamp med mig selv, altså, for jeg havde ikke den der indre ro, altså, og jeg ved egentlig ikke, hvem der skulle have kunne hjulpet mig, eller forklaret mig, hvordan, eller hvad jeg egentlig skulle have gjort, for ligesom at komme igennem det. Nej, og det er jo altid let at være bagklog. Altså, det er nemt. Ja, hvad kunne jeg have gjort i visse situationer? Jeg ved ikke helt, hvor vi er henne. Men jeg kan nemlig fortælle dig, fordi nu er vi lige ude for den skole, hvor min datter hun går. Nå, okay. Så det er Samsø Gade skole. Vi er midt i byen. Så du har to tvillingedrenge og en datter? Ja. Ja. Og drengene går på Skovvangskolen, og så datteren går herinde på Samsø Gade skole. Mm. Så er en byskole, den er rigtig fin. Så du skal egentlig bare til venstre her. Ja. Der er jo 1000 ting, vi sagtens kunne forvente, men jeg har også en bagkant i forhold til min. Jeg er jo lige blevet far igen, ja. Nå, tillykke med det. Hvor mange har du nu? Ja, nu har jeg 4. Ja, far til 4? Ja, 3 store piger og så en lille dreng her til sidst. Han skal vaccineres i dag. Men jeg har jo sendt nogle spørgsmål til dig, ja. Ligesom alle de andre lige har fået. Og
det første, det giver næsten sig selv, kan jeg regne ud. Men, jamen, jeg har to. Når du har to alligevel. Ja, altså, nu, det er jo bedste medspiller. Ja, præcis. Og det er jo klart, altså, en af mine største inspirationskilder, det var jo Thomas Graversen. Mm. Og altså, det var den her vindermentalitet og den kultur, han kom med. Han ville vinde for enhver pris. Ja. Og det lærte jeg sygt meget af. Mm. Og især på det tidspunkt, da vi rykkede op, var kulturen jo hård. Mm. At være ung, der rykkede op i de her Superliga-trupper, altså, og Graver, der, altså, han splittede jo alt, hvad der hed hierarkiet. Det gjorde han. Jeg kan huske, hvordan han råbte efter en John Sivebæk, ikke? Altså landsholdslegende, kom fra hjem fra udlandet. Han stod jo bare, og alle de der gamle drenge der, altså, hvor han bare råbte af dem til træning og det, og hvis de var bedre end ham, så måtte de gerne råbe efter dem, ellers så skulle de bare holde mund. Hvor jeg tænker, og det gjorde jo, at det var egentlig lettere for os unge at ligesom falde til med Kasper Dahlke, altså jeg selv blandt andet, ikke? Altså, men Graver var klart motoren på det, men så havde jeg også Ebbe Sand i Brøndby, var bare gennemført professionelt. Altså, han var jo sådan pragteksemplart, ikke? Altså, super sympatisk. Altså, utrolig likeable. Altså, både på banen, men også uden for banen. Altså, alle elskede Ebbe. Mm. Og så var han bare bedst til alt. Altså, hammerne irriterende, ikke? Fordi hvis der bare var en, der kunne have været lidt irriterende, så kunne man have gået lidt til ham, eller hadet ham lidt, eller sådan et eller andet. Kunne man ikke med Ebbe. Altså, han var bedst til alt, og så samtidig super sympatisk. Altså. Og det er jo, og lige med ham og Graversen, det er jo to vidt forskellige måder og have vindementalitet. Ja, lige præcis. Om Ebbe var bare gennemført professionelt. Ja. Altså, og Graver var bare den der vildbasse, ikke? Mm. Altså sådan drengerøven, der ikke havde den store respekt for de ældre i truppen, men han ville bare vinde. Mm. Han ville bare vinde. Han gjorde det jo sådan i holdets tjeneste. Ja. Altså, han ville bare vinde og kunne jo se det. Det var derfor, han ender i Real Madrid på de største scener, ikke? Men Ebbe også med kæmpe succes i Schalke. Altså, de to for mig står som de to klart bedste holdkammerater, jeg har haft. Man må sige det også. To af de absolut mest succesfulde spillere, vi har haft herhjemme i Danmark. Ja. Du har stået over for nogle helt lille forsvarsspillere i din tid. Er det en forsvarsspiller, du piller ud som den sværeste eller bedste modspiller, du har haft? Jamen, jeg kigger lige i min sms fra dig, Rold, du ser. Der skrev du, at jeg skulle nævne dig. Nej. Og du skal faktisk til venstre. Har vi spillet direkte over for hinanden? Nej, det har vi ikke. Det var også gas. Men jeg har egentlig ikke sådan, når jeg tænker Superliga, dem jeg sådan har spillet over for, og tænkt, hvem har været det sværeste. Men jeg har et minde, og det var faktisk fra Tyskland. Jeg har ikke byttet ret mange fodboldtrøjer, fordi det gad jeg faktisk ikke, men jeg spillede mod Bayern München på et tidspunkt, hvor de havde... det er også en fed klub. Lisa Rassou. Ja. Og han havde været skadet op til den kamp, vi tabte på 2-0, men han kommer først ind de sidste 20 minutter eller sådan noget, og spiller de sidste 20 minutter, og da kampen er færdig, så stiller han sig ned og laver nogle af de der mållinje til mållinje løb, ikke? Altså, skulle have nogle stigningsløb og alt det der, ikke? Og for mig så var det den der anerkendelse, respekt, fordi han var både tysk mester, han var pokalmester, han var Champions League vinder, og så var han oven i det europamester og verdensmester for Frankrig. Han har bare vundet alt, hvad der overhovedet var at vinde. Og derfor så gik jeg faktisk hen til ham og spurgte, om jeg ikke måtte få hans trøje. Ja. Og det måtte jeg gerne. Men han gad ikke have min. Jeg tænkte, det var også fint, og kunne jeg også tage den med hjem. Altså, men, han var en stor spiller. Ja, det var han, og det var mere sådan den der respekt af, at han havde faktisk vundet alt, hvad der overhovedet var at vinde. Ja. Så der har han sådan, for mig var han den bedste, jeg sådan nåede ligesom at bare stå lidt over for. Mm. Sådan i Superligaen, altså, der har jo også været mange dygtige, men jo ikke på det der høje internationale niveau. Nej. Og nu har jeg jo ikke spillet A-landskampe, så jeg har jo ikke sådan mødt de allerbedste. Sidste spørgsmål, det passer jo perfekt, det her. Største oplevelse? Nåede du det hjemme med Brøndby? Nej, jeg gjorde sgu ikke. Nej. Jeg har jo fandme en hel håndfuld sølvmedaljer, både med Vejle og med Brøndby. Ja. Altså, det er jo helt forfærdeligt. Men og så er det jo nogle gange, vi snakker i det her, altså som angriber, ikke? Der er man jo tit lidt småtosset og det der. Jeg nåede jo at blive topscorer, og så er det jo det her, hvad vil man så helst? Flere gange, eller hvad? Nej, kun én gang, okay. I Superligaen. Men vil man så helst have sin topscorer-titel eller DM-guld? Mm. Øh,
og det er jo svært, fordi som angriber, der lever du jo ekstremt meget af den personlige succes. Og hvis jeg nu ikke havde lavet de der mål i Brøndby dengang, så var det jo ikke sikkert, at man havde fået udlands eventyr, men så havde man haft en guldmedalje i stedet for. Og nu havde vi jo nævnt Peter Madsen før, hvor jeg også sad og snakkede med ham, for han nåede jo begge dele. Ja. Altså året efter jeg blev Superliga-topscorer i 0-2, bliver Peter Madsen jo både Superliga-topscorer og vinder guld. Mm. Hvor jeg tænker, det er jo helt perfekt, tænker jeg. Mm. Det kan ikke være en bedre kombi, end ligesom at få begge dele. Men altså selvfølgelig at være Superliga-topscorer betyder meget for en selv, men jeg kan også finde nogle enkelte kampe, hvor man har haft det der personlige succes, hvor det hele det har peaked. Mm. Og så har jeg en sjov historie, det er jo, nu kørte vi jo forbi skolen, hvor min datter går. Mm. Altså hun blev jo født midt i en fodboldkamp. Nå. Vi spiller i Aarhus mod FC Midtjylland, og vi ender med at vinde 4-1. Søren Larsen scorer et hattrick, og så Søren Bav, han scorer faktisk årets mål. Nå. I den kamp. Og så bliver jeg jo skiftet ud i pausen. Min svigerfar er der. Og da der så er pause, jeg tror vi fører 2-1 eller sådan noget ved pausen, så står min svigerfar nede ved banden og råber, fruen er gået i fødsel, vandet er gået. Så måtte jeg jo lige gå ned og sige til træneren, jamen jeg stikker altså af nu. Nå, okay. Og så kunne de melde over højtaleren, jamen der har været udskiftning i pausen. Gravlund er gået ud, og en er kommet, fordi fruen er gået i fødsel. Og så hjem og hente fruen, og så ud på hospitalet, og så kom datteren til, og så sluttede de med en 4-1 sejr. Så det er jo sådan noget, der egentlig er lidt specielt, når man tænker over det. Passede ind perfekt. Det passede perfekt. Gravlund, det var en fornøjelse. Det var det, Rønt. Tusind tak for din tid. Selv tak. Og tak for kaffe. Ja, velbekomme. Det er første gang, at der er nogen, der serverer noget for mig. Ja, det kan, du lige, faktisk... det kan du lige minde de andre om, ja, når du snakker med dem fremadrettet. Det skal jeg gøre. Du melder koppen med ind igen. Ja, tak. Vi ses på et tidspunkt. Det gør vi. Måske til en Aalborgs landskamp eller lidt. Ja, må ikke. Nu har vi da fået lov til at kan spille det igen. Ja. Det er ikke så tosset at komme ud i de der gamle ben, om de lige kan røre sig lidt. Og det er jo igen glæden ved fodbold, ja, fordi det får man altså ikke ret mange kroner og øre for at løbe rundt på et Aalborgshold. Men glæden ved at sidde inde i omklædningsrummet, møde altså alle os, der har været med på det højeste niveau, sidde der og snakke gamle dage, ja, gode historie, skæve vinkler. Anekdoter. Ja, lige netop. Og så, så spille lidt fodbold, fordi det jo stadig er glæden ved den lille rundlede kugle, der er sjov. Og opleve hinanden efter fodboldkarrieren. Ja. Fordi en ting er, hvordan man oplever hinanden, når man er i fodboldverdenen. Altså, når man er aktiv. I det der konkurrence-mode, man er i. Og det er der jo ikke mere. Så det er meget mere afslappet. Det er faktisk voldsomt hyggeligt. Ja, det er pissehyggeligt. Det håber vi, det kommer i stand. Det skal det nok. Yes. Tak for i dag, Rold. God dag til dig. Ja, i lige måde. Vi snakkes. Ja, vi gør. Hej. Hej. Yes, mine damer og herrer. Peter Gravlund. Fantastisk fyr. Og han har jo ligesom mange af de andre oplevet rigtig, rigtig meget. Og måske endda noget mere end mange af de andre. En hyggelig snak, og en spændende snak, synes jeg. Og man ser jo sider af de her gutter, som man jo ikke normalt oplever. Eller i hvert fald jer, som sidder og primært ser dem på fjernsyn. Men en ting er Peter Gravlund uden for banen, og en ting er Peter Gravlund på banen. Og det håber jeg også, at det her interview, det gav et godt indblik i. Så som altid, husk nu, tryk på subscribe-knappen hernede. Og igen, hvis det er mobil, så hedder den abonner-knappen. Det hjælper mig, som altid. Så få trykket på den, og så se mig næste gang igen. Og jeg håber, I hyggede jer i dag.